Kåre, kan du komme med en skæg kommentar? Skæg kommentar. Skal jeg sige noget skæg? Ja, sig noget skæg. Jeg har altså ikke set Jamen, det er farligt at sige noget sådan et sted her. Jamen Kåre, du bliver nødt til at Jeg afventer, at alle kommer sikkert igennem paskontrollen. Masser af biler stadig i detentionen. Og vi håber, at de når med afgang. Masser af biler døde. Kokket var ikke skåret. Hvordan er skæg? Jeg kan godt lide skæg. Det er smukt. Jeg har sagt til dig. Næste mesterleder i stadion. Hey Oliver. Så værsgo. Oliver, kan du lige forklare mig din idé? Forklar den lige nu, Så kan vi vise den til de andre. Okay. Du skal tale højt. Jeg lover dig i London. Og han skal så med sig i de der magter der. World Guards. Hvor er nede på knæ. Det var jo ham der. Ja, så giver han på blodkøb. Oliver lider af klamydia. Når mor flyver banen på. Så for. De støvsuger ikke i hjørnerne. Jamen altså, hvis du forestiller dig jøder under 2. verdenskrig i en tysk koncentrationslejr, så havde de det sgu ikke mere, end vi har det lige nu. Der er blod på væggene, du kan se, der er faktisk et fingeraftryk her. Der er klinker på gulvet, så det er nemmere at vaske. Det er sådan en ulykke. Velkommen til London, hvor folk sover i bilen. Velkommen til. Vi er inde på BBC og hører om Hårpikkemænd. We are now eating this food. This thingy. Jeg er fucking liderlig lige nu. Frederik, kan du forklare mig, hvor fucking liderlig du er? Så liderlig. Frederik, har du sex med små børn? Fuck nogle blege. Ikke lige nu. Og så taler jeg med Gomez, som er her. Jeg er sort. På en skala fra 1 til 10, hvor liderlig er du? Fra 1 til hvad? Nej, jeg er ikke rigtig liderlig lige nu. Nå, okay. Hvad? Så lige forklare os, hvad det er, der sker. Det der sker, det er, at vi er på den forkerte side af vejen. Vi er på den rigtige side af vejen, og nu skal vi hen til Rest Stop London. Vores hostel. And there's a silent storm inside me, looking for a home. I hope that someone's gonna find me and say that I belong. I wait forever and a lifetime before. This is a very distant land. There's no sign of humanity at all. As you can see, it's very, very cold out here. Let's move on. Hej Mads. Hej Mads. Hej Mads. Kan du klare mere i din krop? Nej. Kan du klare mere i din krop? Nej, jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke så eksplodere med grøn. Was ein Befall! Was ein Befall! Heil Knittler. Heil. Ich bin so geil! Der er blod på væggene, du kan se, der er faktisk et fingeraftryk her. Så man kan se et fingeraftryk. Og jeg tror, det er lort. Og der er mere blod derovre. Hvorfor er der så mange mennesker herinde? Hvorfor kan I åbne det? Vi kan åbne vores vindue helt. Vi har en speciel ting, vi har nemlig hinanden. Jens, du gør mig pisselidig. Nej! Han er så fræk. Det er helt ekstremt. This thingy. This is from Colombia, you know? Og så slutter du af med at sige, at du ikke har sex med det.
Jeg er hård. Fuck, han er hård. Det er det spæk. Han er fucking hård. Der er en sushi-restaurant lidt længere. Jeg sagde morgenmad, jeg sagde ikke lort. Sushi er morgenmad. Jeg sagde ikke lort. Sushi er godt for dig. Lort. Nej. Nej, jeg kan ikke mere. Jens! This thingy. This is from Colombia, you know? Colombia, it's very much down south. They speak Spanish there. It's over across the ocean. You know? So it's very delicious. It's liver. It's liver. Og så slutter du. Lækkert. Ja. Ingen blev kørt over, tog så vidt vi ved stoffer, blev dødeligt syge, havde dårlige miner. Det var en super fed tur. Vi nød det, virkelig. Det var det fedt at være med. Tak fordi I måtte være med.